Hej og velkommen. Så er det blevet tid til, at jeg finder en vinder af ditur.dk giveawayen, hvor man kunne vinde et ur. Hvad hedder det, som I kan se her? Så det, jeg havde sagt, hvis man så videoen, det var, at man skulle like opslaget og skrive ned i kommentar, hvilket ur man vil have. Det var der ikke særlig mange, der fattede, fordi der er over 2.000, der har skrevet et ur. Men ja, det er de her 614, som I kan se her, der deltager. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg går ind på noget, der hedder random.org, som I kan se her. Og så vil jeg skrive fra 1 til 614. Så finder den et tal imellem der, et random nummer. 509. Så vil jeg så gå ind her. Åh, det er fandme højt, mand. Men så vil jeg tage her. Så er det alle dem, der har liket her. Og så vil jeg tælle herop fra, og så ned til 509. Og det begynder jeg bare på nu. Jeg speeder nok lige det her op, så at ja, så det ikke skal se hele, mens jeg tæller til 509. Men jeg begynder nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 491, 492, 493, 494, 495, 496, 497, 498, 499, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, og nu kommer vinderen, 509, Jakob Bra, hvad hedder det, Jakob, jeg skriver til dig, nu, eller prøv at vente lidt, jeg kan lige prøve at se, om han har skrevet, hvilket ure, han vil vinde. Nå, jeg kan ikke lige se kommentarer lige nu. Jo, det kom det. Nu er bare lige alle kommentarer. Men Jakob Brad, du har vundet, og jeg vil skrive til dig, så at du kan, få dit ure. Og så, skal vi lige prøve at se, om vi kan nå at se, hvem du har. Men tillykke, Jakob. Ja, jeg håber, du har en god dag ellers. Og så, alle jer, der ikke vandt, I må få bedre held næste gang, der er giveaway. Skal vi se, sådan der. Og man ikke lige kan søge her. Nu prøver vi at skrive Jakob. Nå, jeg kan ikke finde dig lige nu. Men tillykke, Jakob. Og jeg skriver, så skriver du, hvilke uger du vil have. Og så finder vi ud af det derfra, ikke? Men jeg håber, I har en god dag. Og til jer, der ikke vandt, du er ærgerligt. Prøv igen næste gang, eller næste gang, der er et eller andet. Men hej!